Han kører motorvej, men han vil hellere se flyvemaskine. Han kører over motorvej, men han vil hellere se flyvemaskine. Kom så, Jonas. Johnny Madsen Jane. Det der er en lille retarde. Hallo nede ved grillen. Jeg er nede ved grillen. I bør, i stedet for at stå og kigge på magten, bør I kigge op mod scenen. Der er en lille retarde. Jonas, Christoffer, Lars, Mars, Troels, alle sammen, der er en lille tærle til nationen. Alle nedre ved grillen, bare kigger, bare... Alle ved grillen! Alle ved grillen, kig! Christoffer, det er tærle, en lille tærle. Det går det i gang. Danmark, Vejle og Sønderjylland. Jeg har nu i årtier set Danmark forfalde under VRK-regeringen. Ikke som dengang under 2. verdenskrig, hvor vi slukres mod tysken. Jeg var selv i Dybbel i 45. Og jeg kan huske, at jeg ramte en tysk dreng i benet, som blev invalid for livet. Jeg mødte Gerda tæt ved Dybbel Mølle en kold decemberdag. Jeg kan tydeligt huske, at jeg tog hende op af ladeporten. Dejligere Gerda, en livlig pige, skal jeg sige jer. Men nu vil jeg slutte og ønske jer alle over morgens glistre en dejlig dag. Hej. Kom så, Kåre! Gå foran! Skal vi ikke komme og støtte ham? Ja, vi støtter ham. Vi støtter ham. Hvad skal jeg holde tale om? Spise! Spise! Amen! Vi er ude fra publikum. Nazismen! Nazismen! Nazismen, siger nogen. Spise! Nazisme, hører jeg igen. Nazismen er jo et en ideologi, der er misforstået. Bemærket! Fortsæt! Lidt af lovende! Giv mig tid. Kommer tid, kommer råd. Vildere, klovn! Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det kom bag på mig, det her. Det er, hvad er dit personlige forhold? Ja. Mit personlige forhold til nazismen? Det er godt. Det er meget godt. Så er vi på vej.
Det er en god tale. Det synes ja. Jeg, ja. Jeg synes, at du er meget dårlig der. Han rammer dybt. Hvad med Hitler? Hitler for helvede. Jamen altså, for helvede. Kåre, hvad synes du om at holde tale, Kåre? På Høsholt. Jeg er ikke tryg ved det. Jeg er meget utryg ved det, faktisk. For at være helt ærlig. Og jeg synes, du rammer mig på et svagt punkt. Det er gået meget hurtigt, faktisk. Kåre, hvad synes du om vores forhold? Vores to imellem. Homoerotisk, eller hvad? Nej, bare mere sådan rent intellektuelt. Det er meget homoerotisk. En hver person, der har lyst til at tage over for mig, på det her helvede, jeg står i. Kom så. Ordentligt taler. Hvad hedder du? Peter. Peter. Prinsehorn. Peter Prinsehorn. Ja. Jeg kommer jo fra The Promised Land. Jeg kommer jo fra det skønne Sjælland. Så det er mig lidt uvant at være herovre i det mørkeste mørke Jylland. Her i ja, Vejle. Det er jo utrolig mørkt og primitivt, når man kommer fra Midtjylland. Det er vigtigt. Jamen det er det. Borup, det er Midtjyllands højborg. Det er sjældent, eller det er i hvert fald svært at finde flere bønder på Sjælland end i Borup. Nå, men kan jeg få et emne? Fisse! Nej, det gider jeg ikke at tale om. Blå mandag! Blå tirsdag! Ja, bregner, de er jo et meget vigtigt element i vores natursystem, hvis man kan kalde det det. Hvad ser du? Ser du sjovere, Bonners? Hvad hedder det? Nej, jeg vil ikke danse. Det vil ikke være kønt. Om følelsen af at slå en etter. Global opvarmning! Fisse! Global opvarmning! Jeg har valget mellem global opvarmning og fisse. Altså, det er ikke svært. Så nu vil jeg tale om global opvarmning. Nu skal vi alle sammen huske på, at vi skal passe på miljøet. Ikke for vores egen skyld, men for vores efterkommeres skyld. Sådan har man hørt det så ofte inde fra Miljøfascismens højborg, også kendt som DR. Der taler de for, at vi skal begrænse vores forbrug. Op i røven med det, mand! Hvad eksisterer vi for, hvis det ikke er for at bruge? Altså, hvem fanden er smart på at sige, jamen altså, jeg har lige lavet værd med at bruge 3 kWh. Det holder jo ikke med industrien. Det er vejen frem, så vi kan få brug ud af alle kropsåbninger. Så jeg vil starte ud med at sige, skål for bajer. Det er et godt, en god form for forbrug. Ned i kropsåbningen med en bajer. Ned med lort. Ja, helt sikkert. Men er der andre folk, der har trang til at sige noget? Joakum! Joakum! Jamen, værsgo Joakum. Mikrofonen er din. Sidste tale. Hvad vil I godt have noget at vide om? Hvorfor jeg du ved det Joakum? Hele. Hvorfor hedder du Joakum? Det rimer jo på fordi, Joakum. Fordi jeg blev født på et lokum. Og derfor så sagde de, ham der, han skal kraftede med Joakum. Og ikke nok med det, så kalder man mig også idioten fra Herning. Som er en terminologi, som man har valgt at anvende til at beskrive mig, fordi jeg er kommet her udelukkende med det formål at tale til nationen. Vi lever i et lille fordækt, luderbefængt lorteland, hvor regeringen har magten. Og den magt, den skal vi tage fra dem, fordi vi er styret. Som min kære kollega før også bemærkede, miljøfascister og nazister og Pia Kærsgaard og hendes lille lede fjæs. Og taberfjamsen, det har hun også, men hun deler ud af den, så den er fin nok. På det område er hun fin nok, fordi hun deler så meget fjamsen ud. Taberfjamsen.